Lige om lidt kommer Samsung Galaxy S24-serien, og AI, kunstig intelligens direkte indbygget i telefonen, det bliver det næste store, ifølge rygterne ved at mærke. Og ifølge selv samme rygter, ja, så kan man få oversat telefonsamtaler ved brug af AI. Forstået på den måde, at man tager telefonen, ringer til en, der taler tysk, om man ikke selv taler tysk, ja, så kan man alligevel selv tale med vedkommende uden en tolk imellem, fordi telefonen den tolker simpelthen live, mens man taler fra det ene sprog til det andet, og fra det andet sprog til det ene. Det lyder super smart. Rygterne siger også, at dansk sprog endnu ikke er understøttet, men må ikke det kommer et stykke længere ud af tidslinjen. Det håber jeg i hvert fald. Hvis altså rygtet omkring den her live-oversættelse holder stik, ja, så tror jeg, at det kan blive en lidt af en game-changer for rigtig mange. For hvem kan da ikke bruge det, at man skal ringe til nogen, der er i et andet land, og man ikke forstår deres sprog? For eksempel en hotelbooking bar i Tyskland kunne være mega smart. Jeg har prøvet selv at skulle ringe til sådan et tysk hotel, og guten tag, det var ikke ich möchte gern, og så skal man forsøge at stamme sig igennem alle sine ønsker, fordi dengang jeg prøvede det, der var det sådan, at det var ikke fordi, at deres hjemmeside var specielt minded på at tage kunder ind igennem systemet den vej igennem. Så man måtte forsøge at stamme sig igennem. Og jeg må også indrømme, at jeg fik faktisk en til at hjælpe mig, der kunne tale tysk, for at finde ud af, om det her, for at få det i mål med andre ord. Så det var, ja, jeg tror, det kan være lidt af en game changer. Der kommer også, hvis rygterne holder, automatiske resumer af artikler. Så når du går ind på meremobil.dk og tænker, puha, den her artikel den er lige i overkanten, lang nok til, jeg gider læse den lige nu. Ja, så kan du få den resumeret lynhårdt i indreskærmetoget ved klik på en enkelt knap eller to. Det siger rygterne i hvert fald. I dag så skal vi ikke tale om Galaxy S24'erne, men jeg lover, at det kommer jeg til at gøre i en af de kommende episoder, når telefonerne de er fremvist af Samsung. Og det bliver det lige om lidt. I dag er det tirsdag den 16., hvor den her episode bliver optaget. I morgen, ja, der er det så onsdag, og onsdag kl. 19 dansk tid, der bliver de her nye telefoner præsenteret. Og så kommer vi tilbage til meget mere om dem, når det er på sin plads. I dag skal det handle om en telefon, som de fleste rent faktisk har råd til at købe. $4.500, det er prisen for Samsung Galaxy S23 FE. Om det så er en fair pris, om telefonen den holder, hvad den lover, og om den er værd at købe, det kommer jeg tilbage til om lidt, for jeg har faktisk brugt S23 FE i et stykke tid. Du lytter til Tech-podcasten fra Mere Mobil. Det er her, vi taler om teknologi på dansk. Mit navn er John G. Og så lige et callback til en af de foregående episoder, den episode, der hedder Min strømfadase og sms-svindel, 135 har den som episodenummer. Der husker du måske nok, hvis du har lyttet med der, at jeg havde besøg af en elektriker, fordi jeg havde lavet en selvforskyldt fejl, der gjorde, at jeg ikke havde noget strøm i hele huset. Jeg skal ikke trætte dig med detaljerne, men det var altså en virkelig tasser til hovedet oplevelse. Jeg lovede jo at fortælle, hvad det kom til at koste at ringe til elektrikeren. Men indtil videre, så er der ikke kommet nogen regning. Så jeg kommer tilbage, når jeg ved, hvad prisen bliver. Jeg kan også bare krydse mine fingre for, at han synes, det var så hyggeligt at være på besøg hos mig, at jeg slet ikke kommer til at betale en regning for at have fået ham på besøg. Det kunne have været, forrygende. Inden vi skal snakke om Galaxy S23 FE, så lad mig lige komme med en oplevelse fra the real world. Min datter, hun går til springgymnastik. Og det er fordi, der er så meget med teknologi at gøre lige det. Men det havde en sjov oplevelse, fordi vi forældre var kaldt til forældremøde. Sådan meget kort, stående i en gymnastiksal. Ungerne var væk, så var der forældre, og så var der de her trænere, som jo er nogle unge piger. Jeg ved ikke, hvor gamle de er. De er vel en 15, 16, 17, 18 år, noget i den stil. 19 måske. Men ikke så gamle som os andre i hvert fald. Og de her unge piger, de bruger rigtig lang tid på at træne det her springgymnastikhold. Og de gør det godt, absolut. Men nogle gange, så skal der jo være nogle forældrebeskeder. Og det kom der så her, og de fortæller og forklarer om de kommende stævner, og hvor langt de er nået, og så videre. Og så siger de noget i retning af, ja, I skal huske at følge med inde på den app, der hedder Holdsport, som vi samler det hele på. Og de medgiver så, at det ikke er verdens mest optimale app. Det er faktisk en relativt dårlig app, men det er det værktøj, man har arbejdet med. Så den forældre, der siger, noget retning af, jamen jeg får ikke notifikationer fra den app, så hvad gør jeg for at få det til at ske? Og pludselig sker der så det, som man jo helst ikke vil have, sker ved et
møde eller en samling, enten det er voksne eller børn, at der er andre, der siger, jamen jeg har også det problem, og en anden siger sig, jamen jeg har løst det problem. Og lige pludselig, så stimler de voksne sammen, altså det er altså, mens mødet det stadig er på, så er der en gruppe af voksne, der stiller sig sammen over i en klynge og glor ned i deres smartphones for at, hvad hedder det, simpelthen for at snakke med hinanden om det her problem. Jeg opfattede ikke, og det er muligt, det er mig, der langsomt opfattede, men jeg opfattede ikke, at mødet var færdigt. Men de stod bare der og snakkede sammen, mens at de andre forsøgte, altså trænerne der, forsøgte at afslutte det der møde. Det kan man synes om, at man vil. Jeg håber, at de der voksne fik løst det der problem. Men det kan godt være, kommer jeg til at tænke på bagefter. Altså, det skal lige siges, jeg kunne sagtens være faldet i samme fælde, og det gjorde jeg så ikke den her aften, så jeg var sådan helt super glad for mig selv. Jamen, det kan godt være, at vi voksne bruger meget tid på, og det gør jeg i hvert fald her i huset, på at tale om skærmtid med vores børn, forsøger at mindske skærmtiden. Men hvad hjælper det, når ikke engang voksne kan finde ud af at holde fingrene fra skærmen, når nogen taler? Så er det svært at lære børnene det. Det må jeg sige. I øvrigt, så er det skræmmende, hvad skærmforbrug gør ved vores børn og vores børns hjerner, og evnen til at indgå i fællesskab, eller få lyst til at gå udenfor og lege, eller bare lave en perleplade. Og lige præcis det emne har jeg lavet en episode om, som jeg selv synes er mega interessant. Inden jeg indspillede episoden på det her tidspunkt her, der var jeg sådan lidt sådan, hvor svært kan det være, eller... Hvor stort et problem er det med meget skærmtid og den efterfølgende negative adfærd, at vores børn kan få? Altså, er det virkelig et problem? Er det virkelig noget, vi behøver at bruge tid på? Er det ikke bare noget, de bare skal lære? Var sådan lidt sådan. Så fik jeg taget fat i familievejleder Christina Abildgaard, og så kom jeg til at tænke på noget helt andet. Spil er jo udviklet til at kalde på børnene igen og igen og igen, og blive ved og blive ved og blive ved. Fordi det simpelthen lokker børnene. Nogle spil, de frigiver jo rigtig meget belønning i hjernen, altså noget, der sådan minder om afhængighed kan det jo udløse i værste fald. Og den her afhængighed, den her kick, man får af at spille, det er så dragende. Og det har børnene slet ikke mulighed for at regulere selv. Og deres hjerne bliver jo rigtig kabret af at få lyst til at spille mere og mere. Så den faktor spiller ind, når barnet så også har lagt at slukke skærmen, og det er enormt frustrerende for både børn og forældre. Så noget af det, jeg også hjælper forældre med, og også har sådan en online foredrag omkring, det er den her slukkeguide. Hvordan er det, vi kan arbejde med at nå frem til at slukke, for der er rigtig mange børn, der reagerer meget kraftigt, når de skal have slukket deres skærm. Og det er simpelthen fordi, at hjernen er blevet trigget og blevet kapret. Det var et lille klip fra episoden, hvor Christina Abildgaard giver gode råd omkring det med skærmtid og ens børn osv. Og jeg må klart sige, at der er en stor sammenhæng imellem, hvor meget skærmtid vores børn de får, og hvilken opførsel de har. Det må jeg bare sige. Det er, jo mindre skærmtid, jo pænere opfører det sig i virkeligheden. Jo bedre humør er det, jo nemmere er det at komme ud af døren. Jo nemmere er det at få dem i seng, jo nemmere er alting. Jeg siger ikke, at det ikke skal have skærm, for de har masser af skærm. Men det er bare for at sige, der er altså noget der, man... Altså, jeg kommer i hvert fald til sådan, efter det her og tænke, hold da op, der er virkelig noget at tænke over at arbejde med. Hvis du hører mere om det her, så find episode nummer 129. Lad os tale om Samsung Galaxy S23 FE, som er den seneste telefon, jeg har skrevet en anmeldelse af. Og det er sådan en telefon, som startede med at være en stor skepsis for mig. Da jeg fik den ind ad døren, der var jeg sådan lidt, jeg gider næsten ikke pakke den ud, fordi det her det er jo en spin-off-model. S23 FE er en nedgraderet version af Galaxy S23, der kom i, jeg vil vel for et års tid siden. Og det er ikke altid, at de der nedgraderede versioner af topmodeller er noget sådan særligt at have med at gøre. Så jeg måtte bare sådan... Ja, jeg pakkede den ud og kom i gang med at bruge den, og må du konstatere, at telefonen den fungerede ganske glimrende, trods de lidt dårligere specifikationer. Men jeg opdagede også, at Exynos-processoren, som jo er Samsungs egen produktion af chipset og processor, den leverer en ret imponerende god hastighed, og den leverer det uden, at telefonen den bliver særlig varm.
Og så var jeg jo lidt der. Ja, skærmkvaliteten var også rigtig god, og tingene kørte bare derudad, og samtalekvaliteten var god osv. Så min sure start der, den blev ret, sådan, ret hurtigt ændret. Men der kom et vendepunkt, hvor jeg tænkte, nu putter jeg den her telefon, nu tager jeg den til ud og test. Nu skal jeg finde det sted, hvor den har dens ømme punkt. Og det var i kameradelen, tænkte jeg. For det er altid sådan, når vi taler om billigere telefoner, så er det ofte sådan, eller næsten altid sådan, at det er kameradelen, der bliver sparet på. Og det er jo rigtig ærgerligt, for der er rigtig mange mennesker, der godt kan lide at tage gode billeder eller videoer. Og så er det jo bare lidt øv at stå der og købe en telefon, som egentlig fungerer i dagligdagen rigtig fint, men som er noget rigtig hø, når det kommer til at tage billeder. Eller optage video. Og der må jeg bare sige, der fik jeg et wake-up call. Vi var taget på Kælkebakke sammen med vores søn Christian, og han kælkede frem og tilbage, op og ned og gjorde ved. Og så på et tidspunkt tænker jeg, nu får han den her telefon i hånden, så sætter vi den på videooptager, og så sætter jeg ham ned ad bakken, håndholdt med den der telefon. Så det, jeg udsatte mit barn for, det var noget retning af. Du skal ikke holde ved kælken længere, Christian. Du skal bare holde ved telefonen her og sidde her og balancere på kælken, mens det går mega meget hurtigt ned ad bakke. Det bliver mega sjovt. Og så får far nogle gode billeder. Eller i hvert fald nogle billeder, der ryster helt vildt. Det var min tanke. Nå, han var med på den i hvert fald. Han er jo også 6 år, så han ved jo ikke, hvor farligt det kan være. Frem med telefonen, op i de kolde hænder der, start videooptageren, og så ned ad bakken. Og da jeg så resultatet, da han var kommet ned og så videoen, så tænkte jeg, hold da op. Det var godt nok imponerende, så god en kvalitet det endte med at blive. Videostabilisatoren i den telefon er virkelig god. Også bedre, end jeg havde regnet med til prisen. Virkelig, virkelig, virkelig en stabil videooptagelse. Og generelt set, så var kameraet sådan, at alting var super stabilt. Den har så også hovedsensoren fra en Galaxy S23. Godt nok er det ikke verdens bedste mobilkamera, men det er et rigtig fint mobilkamera til langt, langt de fleste. Så videooplevelsen blev rigtig god, og billedoplevelsen blev rigtig fin. Selv portrættilstanden, der jo heller ikke sådan på papiret er det helt vilde at skrive hjem om, ja, der måtte jeg sige, at det også bare spillede rigtig godt. Så der var jeg sådan lidt sådan, hold da op. Og lige fra der ændrede min opfattelse sig af telefonen. Den gik fra at være sådan en sur armen over kors. Nu kunne det også være lige meget det hele. Sådan en møgtelefon, som jeg næsten ikke... Og så videre. Jeg så ændrede mit humør så ganske meget, for det jeg opdagede sådan, der var ret meget mere i den telefon, end jeg lige havde regnet med. Nå, men så skete der jo yderligere det, at jeg havde brugt den noget tid, og så går det op for mig, at jeg jo næsten ikke lader op. Batteritiden er rigtig, rigtig god, helt op mod 2 døgn uden oplader i nærheden. Det synes jeg er rigtig godt for sådan en telefon her. Det er jo ikke, fordi den har været den største batteri. Den er bare rigtig god til at økonomisere med strømmen. Det var jeg så også super godt tilfreds med. Det er så lige knap var så tilfreds med. Det var, at den kun understøtter 25 watts opladeeffekt. Og i praksis betyder det, at det tager omkring en halv time at lade en 50-60% kapacitet, når du starter fra 0 på batteriet. Og det er relativt langsomt. I hvert fald, når man sammenligner med nogle af de andre kinesiske topmodeller, for eksempel fra OnePlus, der snilt kan lade til 50% på bare et kvarter. Fordelen i det her, altså i den her måde at lade på langsommere ladning, er ifølge Samsung, at batteriet holder sig sundt og frisk og i godt humør i længere tid, end hvis man udsatte det for en meget kraftig, hurtig opladning. Det er så et punkt, hvor jeg så oplever, at for eksempel OnePlus og Samsung er meget uenige i, hvor meget det betyder. Men jeg må så også konstatere, at Samsung holder fast i langsom opladning, Google på deres Pixel-telefoner holder fast i forholdsvis langsom opladning, og det gør Apple også på iPhone. Men jeg vil også bare vende den om at sige, at når man først har prøvet det der med at lade lynhurtigt på næsten ingen tid, så bliver det ekstremt vanedannende. Forestil dig, du kommer hjem, du henter ungerne fra skole og fritidsordning, og hvad ved jeg, du kommer lige hjem, I skal hjem og runde og skifte tøj og ud af døren. Det har I 10 minutter til. Du sætter telefonen til at lade, og bum, så er I ud af døren igen. Ja, med telefonen i hånden selvfølgelig. Og der er måske gået de her 10 minutter, og så har du fået en virkelig stor mængde strøm på næsten ingen tid. Der vil jeg bare sige, at den brugeroplevelse kan altså noget andet, end det der med at sætte telefonen til at lade, og så bare vente og vente og vente og vente. Og når man kun har 10 minutter, så føler man jo ikke, der sker noget som helst. Så ja,
Men det kommer så også ned til, hvor mange år har du tænkt dig at have din telefon, eller hvor lang tid har du tænkt dig at have den. For hvis du har tænkt dig at have din telefon i rigtig lang tid, så kan det jo godt være en fordel at have en telefon, der lader langsommere, og dermed har et bedre batteri i længere tid. Jeg tror ikke, der er noget entydigt svar på det her. Nå, men mens jeg var blevet i bedre humør, så opdagede jeg også, at telefonen havde trådløs opladning. Endnu et pluspoint i min bog i den her prisklasse. Når det kommer til skærmkvaliteten, så skal vi have med, at Samsung de er totalt overlegne og styrer for max, når det kommer til skærmkvalitet. 120 Hz opdateringshastighed giver den her flydende brugeroplevelse, og så er lysstyrken rigtig god i skærmen. Den er faktisk bedre, end den er på den originale Samsung Galaxy S23, så også der pluspoint i bogen. Og så er den IP-certificeret, så den tåler at blive støvet, og den tåler også vandsprøjt og faktisk også at være under vand. Det skal du ikke gøre, men den kan godt tåle til det, står der. Så det var jo også ligesom et ekstra pluspoint for den her telefon. Så måske kan du godt fornemme, hvor det bringer hen af. På toppen af det lægger vi jo så 4 års opdateringsgaranti. Det vil sige, Samsung vil opdatere Android 14 og One UI, altså deres egen brugerflade, plus sikkerhedsopdatere i 4 år frem. Og det tænker jeg er regnet fra slutningen af 2023. Men 4 år, det synes jeg er okay. I en pris, der altså er de her 4.500 kroner, eller noget den stil, sådan lige nu i hvert fald for 128 GB-versionen. Det er oldtiders. Så alt i alt en super, super fin telefon, som jeg klart kan anbefale at købe, hvis ikke du vil betale vildt mange penge for telefonen. Men stadigvæk godt vil give det, der gør, at du kan have en telefon i lang tid, og købe en telefon, som du er glad for at have. Ja, så er det her bestemt en telefon, der er en topkarakter. Værdig 6 ud af 6 mulige stjerner. Anbefaler klistermærke, kan du også godt klister på den fra mig af. Der er en anmeldelse at finde af telefonen på meremobil.dk/anmeldelser, og jeg sidder faktisk også lige nu og klipper på en video, som kommer ud på YouTube inden så pokkers længe. Der skal du finde kanalen Mere Mobil og subscribe til den for at se den video. Hvis du vil have et alternativ til Samsung Galaxy S23 FE, så kan jeg anbefale dig at kigge på Motorola Edge 40 Neo eller OnePlus Nord 3. Begge telefoner har jeg samlet i en video på YouTube-kanalen, så du kan se anmeldelsen der. Det er en telefon eller to telefoner, der er lidt billigere end S23 FE. Og i samme moment kan jeg så også anbefale dig at kigge nærmere på Samsung Galaxy A54, som bestemt også er en super fed telefon. Hvis du sidder med spørgsmål til det, jeg har sagt her, eller kommentarer, så skriv dem gerne. Det er nemlig nok for mig at sige, fordi de der podcast-platformer, de er sådan lidt tricky. Det er ikke alle steder, man kan skrive kommentarer. Men hvis du går ind på YouTube-kanalen Mere Mobil og finder podcasten, så er der et kommentarfelt. Der er du velkommen til at skrive. På forsiden af YouTube-kanalen, der kan du finde, hvis nok noget, der hedder fællesskab, eller noget af den stil, der kan du også oprette en kommentar og skrive. Hvis du lytter på Spotify, så er der også kommentarmulighed, men kun hvis du lytter via Spotify's app til mobilen. Så det er ja, sådan lige de to steder, jeg har fået øje på. Du kan selvfølgelig også bare sende mig en mail på johng@meremobil.dk. Og husk i øvrigt, kan du godt lide podcasten her, så giv den et like eller kom med stemmer. Det kan man heller ikke gøre alle steder på helt samme måde, men du kan like på YouTube, du kan like og stemme på Spotify, så vil jeg huske. Apple Podcast, der kan du oprette en anmeldelse, give en stjerne. Hvis du lytter på Podimo, så kan man trykke på sådan et thumbs up symbol. Ja, det havde været rart, hvis det var en lille smule mere standardiseret, men johng@meremobil.dk kan du i hvert fald skrive til. Og det er der en, der har gjort her efter den episode, der handlede om telebranchens nye tiltag, hvor de forsøger at blokere for sms-svindel. Altså det her med, at der kommer en sms til os, der har en telefon, fra nogen, der udgiver sig fra, for eksempel at være PostNord, MobilePay, Nordea, Danske Bank, eller hvad ved jeg. Det kan du høre mere om i episode nummer 135. Men det fik Lars til at sende den her mail. Hej så, John K. Tak for endnu en fantastisk podcast. Jeg er fuldstændig enig i, at svindlerne de skal stoppes, da det er mega irriterende. Og det får mig faktisk altid til at undersøge et opkald og et sms, for ikke at ende som en af dem, der bliver svindlet. Jeg vil ønske, at telebranchen faktisk fik lov til at skabe grundlaget for et trygt mobilnetværk. Og ja, de skal selvfølgelig gemme oplysninger om vores placeringer og vores telefonnummer osv., men i mine øjne har de jo allerede adgang til dem, og vores politikere de sover generelt i forhold til,
hvor hurtigt de laver lovgivning. Det mener Lars Øjenholt, som har skrevet til mig på johng@meremobil.dk. Tak for kommentaren, Lars. Tak fordi, at du lyttede. Og hvis der er andre, for eksempel dig, der sidder lige nu og kigger og lytter, så find episode 135, hvis du vil høre mere om, hvordan at teleselskaberne i slutningen af marts måned begynder at blokere for de falske beskeder. Skal lige finde ud af, hvor langt vi er nået her i den her plan her. Hvis du kunne tænke dig at vide, hvordan sådan en podcast her den bliver til, så har jeg faktisk lavet en bonusepisode, der går rigtig meta, og hvor jeg virkelig går ned i detaljer med, hvad for noget udstyr jeg bruger, hvad for en mikrofon, og hvordan jeg klipper det, og hvad for nogle tanker, der er omkring podcastproduktionen. Så det kan du lige gå en episode længere tilbage og finde, hvis du har sådan den nørdede interesse i at vide noget om det. Og jeg har jo talt en del om den her nye produktionsform her i podcasten. Hvis du er ny, så velkommen til dig. Så lad mig sige det sådan, vi forsøger at lave det lige knap så overproduceret som tidligere, så vi kan få lavet nogle flere episoder, så det ikke går så meget tid for en klippebordet, og mere bliver brugt tid på at få optaget noget og få det udgivet. Og det er der kommet rigtig mange positive henvendelser på. Det kan godt være, at jeg synes, at det er lidt mærkeligt ikke at sidde og efterproducere en masse i podcasten, som jeg egentlig godt kan lide, for at gøre den ekstra super lækker og ekstra skarp og ikke så meget og mø og vrøvleri osv. Men jeg må konstatere, og det må jeg bare tage til mig, at efter at jeg er begyndt at gøre det, så har jeg aldrig fået så mange henvendelser på mail og i kommentarfelter, som tilfældet er nu. Og det er jeg super glad for, for det giver jo bare lyst til at producere endnu mere, når man kan læse, hvad folk de skriver. Man må gerne skrive noget negativt, det er ikke så meget det, men mere det, at man kan fornemme, at der er nogen derude på den anden side, ud over det, jeg kan se i podcast-statistikken. Så det, ja, endnu en gang super, super tak, fordi at du skriver kommentarer, trykker like, deler podcasten, eller følger med i det hele taget på anden vis, på enten det er Apple Podcast, Spotify, YouTube, Podimo, eller hvor du måtte være. Så ja, så er det bare fedt. Lad mig endelig få rigtig mange flere kommentarer. Og hvis ikke du kan finde kommentarfeltet, så smid mig en mail. Og hermed er det så til vejs ende i den her episode om Galaxy S23 FE og meget andet. I den næste episode, der tænker jeg, at vi skal tale om Galaxy S24 og det nye fænomen, der hedder Galaxy AI. Jeg er John K. Ha' det godt.